Hej, jeg skal fortælle jer om en fantastisk idé, eller vores fantastiske idé, som simpelthen starter med en lille bitte by. Vi har en by herovre, ikke? Den skal bruge en masse strøm, for at kunne fungere som en by, ikke? De installerer simpelthen sig en stor, flot, fin vindmølle her. Den laver simpelthen strøm til byen. Men forestil dig så om natten, når byen ikke bruger så meget strøm, så laver den her vindmølle alt for meget energi. Hvad gør vi med den overskudsenergi, hvis det ikke kan udnytte den? Vi sender simpelthen overskudsstrøm over til en vandpumpe her. En vandpumpe. Den tager simpelthen havvandet, som vi har hernede, og suger op i sig selv og op i en kæmpe tank, som vi har herovre. Den vandtank, den har vi så som reservoir, når det er, at der ikke er noget vind til vindmøllen, så den ikke kan producere energi, og byen skal stadig energi. Så har vi en stor vandtank herovre. Der ryger vandet simpelthen ud af vandtanken og ind i en stor turbine, som vi har her. Det er en turbine, den her klods. Den turbine producerer simpelthen strøm til byen igen. På den måde kan vi udnytte energien fra vindmøllen her meget, meget bedre. Og alt vandet, det kommer direkte fra havet og tilbage igen i havet. Ingen forurening. Alt sammen alternativ energikilde og masser af strøm.